Der skal en fejl der. Ja. Så. Men. Vi filmer lige igen. Skud ud til mine forældre. Det er der lave mad til. Og skud ud til mine forældre. Ja. Det Og her kommer der en lille reklame for Engelhardt. Og nu skal jeg lige huske den. Og klar? Ja. 1, 2, 3. Hvor han bragt varer. Ej, okay. What the fuck? Ej, okay. Prøv lige igen. Min far er den bedste. Ja. Ja, han. Og jeg elsker ham. Og jeg elsker også min mor. Hvornår fortæller du reklamen? Nå? Hvornår fortæller du reklamen? Jeg kan ikke huske det. Mangler I brød? Så gå til bageren. Okay, vi laver nogle skudreklamer, okay? Først så starter jeg, så skal du gå væk. Okay? Skrid. Jeg er helt væk. Så man ikke kan se dig. Okay. Mangler du brød? Så gå til bageren. Mangler du kanelsnegl? Så gå til Fakta. Shit! Okay, det var den reklame. Jeg synes, vi lige skal se her. Prøv at se det der. Nasty motherfucker. Kravlede den op af mig? Nej, kravlede lige ved siden af hovedet. Fandme en klam en. Nej, tak. Kan du ikke sætte den her op? Det er fucking besværligt. Okay, det er svært der. Nå. Okay, måske var det derfor. Sådan der. Ja, okay, så lav den bare. Okay. Så er det en tur.